Den rosa bussen ruller videre, og i dag vi på vei til Valsø for å besøke familien Flamann, som har vært i Trysil i vinter. Det var en god oplevelse. Vi havde jo ikke prøvet at være i Trysil før, og vores forventninger til det var nok, at det var knap så stejlt, og at der var mange bakker, som gik ned til den samme lift, og så generelt, at det skulle være rigtig koldt. Mm. Hvordan var det i virkeligheden da? Jamen, det var super godt. Der var masser af pister, og masser også for vores børn at prøve af skovstykker, og også svære pister, og det havde vi slet ikke regnet med. Så det var en rigtig, rigtig god oplevelse. Hvad er det, dere mindes bedst fra vinteren i Trysil? Ja, men det er nok noget af det her med pejsen og hygge bagefter, når vi har været ude og bruge os selv, og ungerne har leget i skovkanten og stået ned på ski. Så er det bare fantastisk bare at være sammen som familie. Og det er nogle aktiviteter, vi kan lave sammen, ikke mindst. Det er noget af der, hvor vi alle fire hos os kan være med og have det sjovt på samme tid. Det synes jeg er noget af det mest fantastiske ved at være på skiferie sammen.